Hej, og rigtig hjertelig velkommen her til den første af ugens fire udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi fik ubudne gæster ned i Kolding Midtby, to af slagsen, en hel masse vind og især vand, som lægger sig alle vejene. Det gjorde det fredag og natten til lørdag. Vi skal følge fredagen, natten op til lørdagen, og så lørdagen her i nogle klip nede fra Midtbyen. Og som om det ikke var spændende nok, så er det jo Halloween oven i det hele, hvor vi pynter op og prøver at skabe nogle skræmmende elementer oven i den her oversvømmelse her, der jo altså var udfordrende nok i sig selv. Her på Kanal 6000 har vi valgt at sige, ligesom så mange familier her rundt i området, hvor der er små med op til Halloween, at selvfølgelig holder vi festen alligevel. Også selvom vi har en masse udfordringer i Midtbyen, også selvom der er en del oprydningsarbejde stadigvæk. Selvfølgelig bliver det Halloween, og selvfølgelig skal børnene have en fest. Og så kunne det jo godt være, at hvis de voksne nu prøvede på at leve sig lidt ind i og have det sjovt, at de rent faktisk også fik det sjovt ved et uheld. Det vil vise sig. Vi håber det bedste. Der er i hvert fald masser af fælles aktiviteter, man kan lave her op til Halloween. Og det er selvfølgelig også en måde, man kan samles på. Vi skal ud i Nørre Bjert Kirke og møde Katrine derude. Det er jo sådan, at der er nogle arrangementer her op til Allehelgens dag, Allehelgens aften, ude i Nørre Bjert Kirke. Og der er blandt andet den 26. oktober et arrangement, der hedder Mød Frankenstein. Du kan også blive en Frankenstein selv, og du kan blive nødt til at være det, hvis du skal pynte op i haven med nogle skeletter, som du godt vil have til at se ud af lidt mere. Altså, gøre lidt større, og nu er vi inde i jul i Slicetown. Jul i Slicetown og graffiti-miljøet fik jo lidt af en udfordring i forhold til tunnelen, der så blev oversvømmet i Kolding Midtby. Graffiti-værkerne står under vand. Det er ikke første gang, der er oversvømmelse i Kolding Midtby, men det er første gang, at graffiti-værkerne står under vand nede i Midtbyen. Her i næste uge, der får vi besøg af Bo Virvar Pedersen, der vil fortælle mere om 80'erne og 90'erne og noget om julen her i Slicetown. Vi arbejder med julekalenderen, og et af de elementer, der går igen her i den bog, der hedder Spray Trip Kolding, nede fra Stadsarkivet, den er fra 2014, det er det her med, at ungdomsskolen sidst i 80'erne oplever, at der også kommer nogen til byen, der kan undervise i graffiti. Altså nogen, der ved lidt mere om det her mystiske håndværk fra storbyen, hvor man kan udtrykke sig med spraydåser. Det er alt sammen meget nyt sidst i 80'erne og i starten af 90'erne. Og nogen skal jo undervise i graffiti. Ungdomsskolen tilbyder det som undervisning på det tidspunkt. Som en af de første ungdomsskoler i provinsen. Og der skal jo komme nogen og vise, hvordan man gør, og det må godt være nogen, der sådan er lidt seje, og nogle af de unge mennesker i ungdomsskolen her i Kolding synes er spændende at blive undervist af. Måske nogen, der kommer fra en stor by, og nogen, der har prøvet lidt af hvert med spraydåserne. Og det har vi så prøvet at finde en eller anden måde at illustrere på her i julekalenderen, og vi er kommet frem til, at det der med at se op til også er noget fysisk. Der er flere eksempler her i bogen på det der med, at der er nogen, man kan se op til i miljøet. Hvordan viser vi det i en julekalender? Hvordan gør vi det visuelt? Jamen, en af de måder, man kan gøre det på, det er naturligvis, at man kan have nogle figurer, der er sådan en anelse højere end middel. Altså sådan noget 1,97, 2 meter eller sådan noget. Og så for at have nogle skeletter, altså nogle stativer i bogstaveligste forstand, og bygge de her dukker op over, men så har vi selvfølgelig fundet nogle Halloween-skeletter, fordi det er Halloween. De er nemme at få fat i, og de er alle vegne. De er faktisk også nemme at save i og forlænge. Og nu kommer vi ind på det der med at udbygge dukkerne. Få dem til at se ud af lidt mere. Nu skal vi bruge det her i julekalenderen. Men du kan jo prøve til din egen Halloween-opsætning ude i haven. Hvis du vil lave noget, der er sådan lidt skræmmende, så prøv at tænke i det der med, hvad et hoveds forskel kan gøre. Altså det der med, at figuren er lige et hoved højere. Kan man lave nogle figurer, der er store? Og hvordan gør man det nemmest muligt? Fordi de er lavet af plastik, de her skeletter her, men der er faktisk nogle nemme måder, man kan forlænge lemmerne på. Det skal vi kigge på senere. Så kan du lave dine egne Halloween-dekorationer. Og vi får hjælp også af Carsten Stockholm nede fra Munkegade.
Så nede i Munkegade, der er Carsten ved at pynte op. Han vil vise nogle simple teknikker her, hvor du kan lære at komme i gang derhjemme med at lave dine egne edderkoppespind og forskellige uhyggelige figurer, man kan sætte op til Halloween. Hvis du kombinerer de to, altså det Carsten viser og det vi viser her i studiet, så kommer vi sådan lidt rundt om det hele. Altså der er nogle store figurer, og der er nogle detaljer. Noget man måske også kan have på middagsbordet til Halloween, hvis man afholder en Halloweenfest, hvor man inviterer nogle gæster, sådan som Gry fortalte om. Altså det her med, at man kan holde en fest, hvor man så klæder sig ud. Rigtig hjertelig velkommen her til den første af ugens fire udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og sikke en skølle vi fik. Vi holder lige fast i, at det er Halloween, og så sørger vi lige for, at vi får en rigtig god Halloweenfest alle sammen. Men selvfølgelig skal vi også en tur ned i byen og kigge på, hvad der skete fredag og lørdag. Fordi det er en del af vores allesammens udfordringer. Man kan selvfølgelig sige, at vi ikke ejer de samme ting. Du ejer den ting, og jeg ejer den ting. Du ejer det hus, jeg ejer det hus, osv. osv. Men det er noget, der i sidste ende angår os alle sammen. Nu kommer der en uges tid her i Kolding, måske kommer der flere uger, hvor det handler om at finde ud af, hvad der kan reddes og hvad der er gået tabt. Vi indspiller her på en lørdag op til uge 43. Noget af det, som stormen og vandet har rykket i stykker, det kan ikke erstattes. Og i andre tilfælde er der en forsikring på og sådan noget. Og det der med, hvad det kommer til at koste sådan i det hele, og hvem der skal betale hvad, og hvad der kan reddes og hvad der ikke kan reddes osv., det bliver sådan en længere sortering nu her. Der er ingen tvivl om, og sådan er det også med pandemien, at nogen har mistet noget, der ikke kan erstattes. Og så må vi lige holde sammen. Så sørg lige for at holde øje med, også i din kreds og blandt din familie og sådan noget. Er der nogen, der har mistet noget, der ikke kan erstattes? Fordi der er mange forsikringsordninger rundt omkring. Og der er rigtig meget, der kan reddes, så trækker vandet sig tilbage igen. Så bliver gaden fin igen osv., og vi får ryddet op. Der gælder de samme regler som under pandemien. At vi husker at tale sammen. Vi husker at holde lidt øje med hinanden. Og så kan det være, at vi skal huske at invitere den anden med til Halloweenfesten. Og måske lave en Halloweenfest. Velkommen her til Kanal 6000. Velkommen til det første af ugens fire programmer fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi har workshops her i uge 43 og fortsat op mod jul. Det er om tirsdagen fra 10 til 12. Og så filmer vi julekalender, og det foregår på onsdag eftermiddag. Så her onsdag den 25. der kører vi fra 16 til 18, men der er nogen her hele dagen, og der kommer også nogle skuespillere gerne sådan lidt før, og vi fortsætter til ude på aftenen. Men sådan helt officielt, der er tiden altså derfra fra 16 til 18. Og det er en offentlig produktion, hvor man gerne må komme forbi og kigge. Og så har vi tirsdagen til sådan at aftale måske et eller andet specifikt, du har lyst til at være med til. Det kan være produktion af lokal TV, eller det kan være produktion af lokalstof via fiktion, sådan som vi arbejder med det i Julie Slagstavn. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne, og de kommer her.
Om fredagen op til uge 43, der lignede byen næsten sig selv. Forstået på den måde, at vi er aldrig glade for, når der kommer oversvømmelser. Men vi har set de der sandsække før. Vi har også set, at Kolding Å godt kan sådan stige lidt. Så på mange måder lignede det sig selv. Det var stillhed før stormen, fordi det viste sig jo så, at det galopperede derudad til en gang op omkring midnat. Altså et eller andet sted på vægtskålen mellem fredag og lørdag, der tippede det. Vinden blev mere stille, og så trak vandet sig tilbage igen. Men allerede tidligt om morgenen lørdag, der kunne man se flere steder i byen, hvor vandet ikke kunne komme væk igen. Altså det vil sige, at hvis det er via åen, så kan det flyde tilbage ud i fjorden, men så er der nogle steder, hvor at vandet sidder fast, så at sige. Der skal det pumpes ud. Det kan ikke komme ud fra graffiti-tunnelen naturligt. Vandet kan ikke komme ud fra Tolbogade naturligt, så der skal noget pumpeværk på. Og det var sådan noget af det, man kunne se om lørdagen. Byen begyndte så småt at ligne sig selv igen om lørdagen. Det gjorde den faktisk også fredag aften. Der var nogen, der havde våget sig ud. Altså, der var faktisk mennesker i byen fredag aften. Der gik rundt nogen med hat på og drak øl og festede og sådan noget. Det så ikke ud, som om at vi var særlig skræmte i forhold til det her med, at vi kunne tage i byen. Om det kan man tænke, at nok kommer vi igennem mange udfordringer her i byen, men der er sådan en eller anden tendens til, at vi vil gerne ud og se noget, og vi kan nok også godt finde ud af at holde sammen i konfliktsituationer, og nu kommer der jo en udfordring, hvor vi skal have ryddet op efter alt det her. Og der kan være noget med, at nogen ejer noget, og nogen ejer noget andet og så videre, men som helhed, så skal vi nok få det hele op og køre igen. Der er nogle steder rundt omkring i byen, der slap uskatte, altså hvor man kan komme ind tørskoet. Og så er der bygninger, som af den ene eller den anden grund ikke er sikret helt tæt. Og det kan have noget at gøre med alderen af bygningen. Altså hvis bygningen er meget gammel, så kan de være utætte på nogle steder, hvor moderne bygninger måske ikke er utætte og sådan noget. Og hele det der regnestykke, det kommer her gennem uge 43. Nu følger vi lige de to skæbnesvangre dage, så vi starter på fredagen, så kører vi ud på natten, og så kigger vi på lørdagen bagefter. Hvad er der tilbage? Hvad skal der gøres, når stormen er stillet af?
Der er fortsat meget at gøre i Kolding Midtby, og det er vigtigt, at vi hjælper hinanden og tager ved. Men det er også vigtigt, at vi får holdt den her Halloween-fest. Især fordi der er små børn involveret, der har glædet sig til, at vi holder en Halloween-fest. Og de er selvfølgelig også ked af, at der er oversvømmelse. Men det ligger nok lidt mere i barnets natur at sige, at vi holder da festen alligevel. Og det kunne vi voksne måske også prøve at lære noget af. Og så sige, at altså, selvfølgelig skal vi have en fest. Vi skal have en rigtig skæg og god Halloween-fest. Efter oversvømmelsen, så kan det godt være, at vi lige skal hjælpe hinanden på vej igen. Og det er jo lidt svært at trykke på en knap, det der med 1, 2, 3, nu skal vi være positive, og nu skal vi være glade. Det skal jo helst være ægte, hvis det skal være en ordentlig tradition. Det skal jo helst komme indenfra. Man kan komme stille og roligt i gang med at prøve at bruge sine hænder og lave en eller anden dekoration. Måske prøve at pynte op. Det kan måske hjælpe hen mod at lave sin egen skægge Halloweenfest. Her kommer Carsten Stockholm nede fra Munkegade, og vi skal lære lidt om, hvordan man pynter op til Halloween. Jeg har valgt at tage nogle flagermus med, som man kan skære ud. Og det er meget børnevenligt, og det er nemt for børn at lave også. Og du tager en sort affaldssæk. Sørg for, at den er foldet lige her. Der tager du en halv flagermus, som jeg har valgt at gøre. Det gør det nemmere for mig at tegne, og det gør det nemmere at klippe ud. Så lægger den bare hernede. Tager en sprittus. Det er det, jeg synes, der er mest klart at se. Så tegner du bare omridset. Det behøver ikke være helt perfekt. Det er jo noget, børn de kan hygge sig med. Så tegner du bare lige hurtigt op. Og det behøver ikke være helt 100% perfekt, fordi flagermusen må gerne være lidt forskellige. Sådan. Klipper du lige hurtigt ud. Så du ikke sidder med en hel pose ad gangen. Og så klipper du bare. Super nemt, og et hyggeprojekt her i de kolde tider. Sådan. Og et stykke flagermus, som du kan sætte op på din væg. Ude i Nørrebjerg Kirke, der kan du her den 26. oktober opleve et arrangement, der hedder Mød Frankenstein. Og du kan også selv være en Frankenstein med dine egne figurer ude i haven til Halloween. Der er rigtig mange måder at bygge dem på og arbejde med forskellige figurer. Så her senere i vores Halloween special, der skal vi se, hvordan man kan udvide et af de der plastikskeletter. Altså hvordan man kan ændre målene. Man kan udvide dem, og man kan gøre dem mindre. Sådan at de passer ind i nogle kostymedele, man har og sådan noget. Altså så man får alle de der effekter til at passe sammen. Men hvorfor holder vi overhovedet Halloween? Og hvad er kirkens deltagelse i Halloween? Og hvad er forskellen på Halloween og Allerhelgens aften? Halloween er kommet for at blive uden tvivl, men Katrine vil lige fortælle mere om, hvad er kirkens rolle i alt det der. Fordi mens vi fester og har søde sager i pangfarver og klæder os ud og sådan noget, så er der jo Allerhelgens dag og Allerhelgens aften i folkekirken, hvor man laver noget, der måske nok er en smule mere alvorligt. Og igen er det en blanding af alvor og måske også stor glæde, fordi det der med at mindes de døde, selvfølgelig også handler om at mindes nogle gode ting, man har oplevet sammen en gang måske. Her kommer Katrine. Når vi snakker Halloween og Allehelgen, så de har jo nogle forskellige udtryk de her dage. Og her i kirken, der drejer det sig jo ikke om, hvad skal man sige, grøntsager, græskar og alt er farvet orange og sådan. Men vi har jo en kobling til, at vi taler om Allehelgen. Vi har Allehelgens søndag, den første søndag i november, hvor vi jo i hvert fald taler om det her med død, og hvor vi mindes de døde, som vi har mistet
det sidste år i sognet, særligt og også generelt. Ude i hele verden har man jo forskellige traditioner for at mindes de døde, og der findes et hav af forskellige, men altså Halloween, den stammer jo oprindeligt fra noget keltisk religion, hvor jeg tror, det var en nytårsfest, hvor man fejrede, at nu var de lyse tider ved at vende tilbage, og nu kom mørket. Og det smeltede jo så på et tidspunkt sammen med, hvad skal man sige, den kristne tro, den katolske tro, hvor man jo ikke sådan taler om, uhyggelige ånder og uhyre og skeletter og alt det her, men hvor man mere taler om det her med kristne helgener, man mindes. Det havde man 2 dage inden for, den katolske tro. Man havde Allehelgensdag, og man havde Allesjælesdag langt tilbage. Og det har man jo så, ligesom man har med så mange andre traditioner, forsøgt at smelte den kristne tro sammen med det her, var så en keltisk religion. Og der er det jo et lidt andet fokus, vi har inden for kristendommen. Der er det jo ikke det her fokus på, som jeg sagde, med uhyre og skeletter, og at de dødes rige bliver forbundet med de levendes. Der er det jo derimod, at vi tror på, at døden den for en gang er overvundet, og det er den jo selvfølgelig med Kristus. En helgen, det er jo, det kan jo både være kristne mænd og kvinder, som gjorde noget særligt for kristendommen, som vi taler også om martyrer, som døde for deres kristne tro. Og i den katolske tro i gamle dage, der gjorde man det, at når man skulle ære de her mennesker, så gav man dem simpelthen en dag. Og til sidst, så var hele kalenderen jo fyldt ud med dage til de her forskellige helgener. Så til sidst, så havde man ikke flere dage, og så besluttede paven simpelthen, at så måtte man lave en dag, hvor man simpelthen fejrede dem alle sammen, og det blev så Allehelgens søndag. Men så havde man også en dag, som jo var Allesjæles dag, som lå mandagen efter. Og på den her dag, der mindes man sådan, hvad skal man sige, dem man havde mistet selv i sit liv. Og det er jo fordi, inden for den katolske tro, der tror man jo på, at der er noget, der hedder skærsilden. Og så var meningen med den her dag, at man ligesom på den her dag gik i forbøn for dem, som man havde mistet, som man troede stadig var i skærsilden, som var det sted, hvor man ligesom skulle gøres parat til at kunne mødes med Gud. Og den dag, den har vi jo ikke i vores protestantiske tro, fordi den blev jo afskaffet med reformationen. Men man kan sige, der er noget fra den dag, der er bevaret i vores Allehelgens dag i dag, som vi overfejrer her i den protestantiske kirke. Og det er jo det her med at mindes dem, som vi har haft i vores liv, som vi har mistet. Dem, som måske var helgener i vores liv. Vores elskede farmor, eller vores mor, eller far, eller hvem det nu kan være, ikke? Altså man kan jo sige det her med, at vi tror jo ikke længere på, at hvis vi går i forbøn sådan for vores afdøde, at de så kommer lettere eller hurtigere op til Gud. Der tror vi jo inden for den protestantiske tro, at der er en mere direkte forbindelse, at vi er på en gang frelst. Og det er fordi, vi har jo Jesus op på korset, at han er død en gang for alle, at vi er frelst. Og der ikke er som sådan nogen, der kan gå i forbøn, for altså, det sker jo i dåben, at vi bliver frelst. Ja. Det er en meget højtidelig dag, en dag, som betyder meget for mange mennesker, og vi forbereder os jo på den måde, at vi hvert år sender et brev ud til alle dem, som er døde i sognet, eller som er blevet begravet her fra kirken, og de får simpelthen en speciel indbydelse, men det er jo en gudstjeneste, der er åben for alle. Og så har vi bruger jo lang tid på at få lavet den her liste, så vi er sikre på, at vi har alle sammen med, og at den er helt korrekt. Og så er det jo at lave en stemningsfuld gudstjeneste, hvor det her med at have mistet bliver sat i fokus, hvor vi taler om sorg, men også det her med, at vi tror på, at når vi siger her i kirken, at så det ikke, altså døden er ikke slutningen på alt. Vi tror jo på, at den er et på gensyn, at det ender godt. Og det er jo at få prædiket det budskab igennem, at det kan godt være, at vi sidder her, at vi ikke har vores kære i vores liv mere, men vi har stadig alle minderne, og mange af os har nok også en tro på, at vi måske skal ses igen, når vi engang mødes i det, som vi ikke ved noget om i efterlivet. Ikke? De går herfra, og selvom man kan føle sig trist, altså jeg synes jo, sorg er jo mange ting, det er jo selvfølgelig at føle sig trist, men det er jo også at mindes og glædes over alt det, man fik, altså taknemmeligheden, at nok har man mistet, men man har også fået en masse. Og det er så vigtigt, at de går derfra med følelsen af, at man sørger jo, fordi man har haft noget, der var dejligt, noget man værdsat, at der har været kærlighed. Men også, at man går herfra, og at der jo stadig er et liv, man skal ud og leve. Og at man går derfra, ja, netop med tro og håb og kærlighed til livet.
Det synes jeg virkelig er vigtigt. Man kan jo sige, at Halloween, det som du selv sagde, det vinder frem, det er overalt i butikkerne. Jeg synes, der er sket noget bare inden for de sidste 5 år, at der er det virkelig, virkelig taget til. Ikke? Og det er jo også nu har jeg selv børn, det er jo noget, de fejrer både i børnehaven, og det er noget, de fejrer i skolen. Ikke? Så det er jo virkelig noget, der har vundet frem. Og jeg tænker, det er jo lidt ligesom med fastelavn, det her med, at man kan klæde sig ud. Men det, der er det specielle her ved Halloween, det er jo, at det handler om død og uhygge og så monstre og alle de her forskellige ting, skeletter, og er der jo overalt på servietter, og jeg ved ikke hvad. Og det er jo, at det er måske noget, der er lidt nyt, fordi i mange steder i verden, der fejrer man, eller der taler man om død på en anden måde, end vi for eksempel har gjort her i Skandinavien og i Danmark. Jeg ved, nogle steder, der har man, jeg tror det på Madagaskar, der har man traditioner for at tage de afdødes knogler op af graven, og så pakker man dem ind i stoffer, og så danser man med dem. Jeg tror, det er på Madagaskar i hvert fald. Og det lyder jo, når man for eksempel fortæller det til konfirmanderne i dag, hvordan, altså så sidder de jo med store øjne og tænker, det lyder godt nok helt vanvittigt og vildt. Men i de, hvad skal man sige, kulturer, der har man jo en anden måde at mindes de døde på, end vi har. Og jeg tænker der nogle gange godt herhjemme, at man kunne, altså at vi ikke taler så meget om døden. Det er pakket meget væk. Det er ikke engang alle, der måske ser deres døde bedstemor eller mormor og farmor, fordi det simpelthen er for uhyggeligt, at man har sådan en uhyggelig tanke om døden. Og der er det spændende ved Halloween, at der gør man det jo faktisk til noget lidt spændende, noget lidt morsomt og også noget lidt uhyggeligt. Og det synes jeg egentlig er vigtigt, fordi at man kan jo sige, at Halloween, det drejer sig jo om noget, der er eksistentielt. Altså, at vi skal jo dø en dag, og jeg synes, det er vigtigt, at man taler om døden som en del af livet også, ikke? I Nørre Bjert Kirke, der kan du via hjemmesiden tilmelde dig arrangementet Mød Frankenstein. Og så kan du komme i gang selv med dine egne Frankenstein-agtige figurer, måske til en dekoration ude i haven. Nu skal vi over til det der med plastikskeletterne og se, hvordan man kan udvide dem og indskrænke dem. Det eksempel, vi skal se her, det handler om, hvordan man kan udvide skelettet, sådan at man kan få nogen at se op til inden for graffiti-miljøet, forstås her i den her sammenhæng. Det er til vores julekalender, Jul i Slice Town, hvor vi arbejder med nogle dukker og nogle robotter, så de skal udvide sig, så de kan se store ud. Men det er jo rigtigt nok, at der er jo noget med, at det også kan se skræmmende ud, hvis en figur er stor. Altså hvis den lige er et hoved højere og har gemt sig et sted i huset eller ude i haven og kigger ned på en. Der er en kæmpe effekt det der med, at noget står op og så kigger nedad. Højden kan gøre en masse. Så kan man udvide de her knogler. Det kan man gøre for eksempel ved hjælp af nogle rundstokke. Så vi anbefaler kosteskafter. Og kosteskafter, de er især gode, de er jo lavet af sådan noget asketræ, så de har faktisk ret svært ved at flække. Man kan lige forbore en gang, så kan man godt få noget til at hænge sammen. Til de mindre knogler og led, der kan man bruge blomsterpinde for eksempel, eller mindre rundstokke. Og så kan man så udvide figuren, så den passer til et eller andet. Måske en kappe eller et stykke kostyme eller sådan et eller andet. Det du skal kigge efter, når du får fat i dit skelet, dit plastikskelet, det er om ledene de er intakte. Så kan du udvide størrelsen bagefter. Det var alt, hvad vi havde at byde på her i den første af ugens 4 udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Men bliv hængende, fordi vi vender tilbage her i anden afdeling, hvor vi skal videre med mere fra Midtbyen, mere om Halloween og vores traditioner her op til Halloween. Og noget om, hvordan du kan komme i gang derhjemme med at lave din egen Halloweenfest. Måske et tiltrængt samlingspunkt her under oversvømmelsen i Kolding Midtby. Tak fordi du kiggede med. Vi ses om et øjeblik. Ha' det godt så længe.